At spawner her nu. Beware. Beware. Og sengen på dig også. Ja. Du innovate. Tak. Tight. Link. Og go. Beware. Så er Calling. Og Ja. Martin. Light interrupt. Beware. Fast face. Og skål med time bomb. Kommer Ad over til venstre om 8 melee. 4. Alle skifter. Beware. Beware. Stadig overlever mechanics. Skal jeg interrupte? Yes. Dræb de små. Alle er lige på de små her. Beware. Skal jeg dræbe det og få interrupted? Det skal jeg nu. Smokes. Dræb de små. Stadig dodge mechanics. Der er nye time bombs. Mig og Mike. Nye time bombs igen. Trash er ukorrekt. Bæren tårn, den er sur. Venstre at. Tag portalen. Milies. Venstre at hurtigt. Jeg tager venstre. Ja, det er højre. Fuld ad her. Fuld ad. Beware. Beware. Kan du ikke? Ja, jeg ligger lige bomber til. 3, 2, 1. Få kallinger. Hurtigt inden de går over fra melee eller druid her. Der kommer nyt allerede med 8. Det skal lykkes. Så skal den boss interrupte som 7 sekunder. Beware. Skifte 18 nu. Bossen skal interrupte som nu. Bossen skal interruptes. Den er interrupted. Yes. Helpstones. Helpstones. Jeg kan ikke tage den. Ja, det er. Hammer. Beware. Rigtig små. Beware. Interrupt boss. Jeg er næsten top herovre. Kommer der. Overlev. Beware. Hvor kan du dem hen? Og der er det. Sorry, my bad. Dræb de små her. Stadig fokuser på at overleve. Fokus. Ingen panik, bare fordi bossen er lav. Fokuser på at overleve. Kommer nye time bombs her nu.
Chivini Drescher. Beware. Har vi en interrupt tanks? Ja. Ja. Fyr den nu. Beware. Fuld æde for vores. Der er speed. 30 sekunder til fuld power. Yes, det er derfor vi skal have interrupted. Der er boss increase damage, eller haste ting. Fuld smadret. Alt hvad I har. Vi slår igen. Beware. 5 Oh sekunder. boys. Sådan, boys. Nej! Nej! No way. For Resi Lightock, Resi Lightock. Shaman til Ank, Shaman til Ank. Oh. Oh my god. Easy. Jeg har aldrig set Åh, det ja, stop så hurtigt, mand. Er det det, man kalder jinx? Oh my god. Ja! What the fuck, Oh man? my Nej, god. jeg fik lag i, eller hvad? Så kan jeg godt gå på arbejde mandag. Det var nice, det der. Healer Ja. Kan vi ikke smide et rest? Nå, det kunne være rimelig fedt. I Bare spawner lige ved rest siden af. der spawner lige ved siden af. Hvem var den skyldige? Bare spil det videoen, det er fint. Hvad var det der sprang? Vi skal ikke lige kigge på min DPS. Hold kæft, den sejlede på det pul der. Hvad var det, der skete til sidst? Fuld power? Skal vi? Hvorfor? Jeg synes, vi har set tre forskellige raids nu. Okay. Det var med et skrald tidspunkt at få 10 stacks på. Der var ikke andet end boss, jo. Nå. Lad os få vote på loot, og så... Hvad fanden betyder Black 5? Forresten, så er der kommet et nyt loot-system. Button 5.